Ja, jeg vil lige gennemgå den fælles beslutningsprocedure i EU, hvor vi her har kommissionen, som fungerer som en slags regering for EU. Hvor i den her kommission, der befinder der sig 28 kommissærer, som er valgt fra hver af EU-landene, har man simpelthen valgt en kommissær. Hvor vi fra Danmark, der har vi valgt Connie Hedegaard, som hun sidder på klimakommissærposten. Hvor det var fordi, at Blå Blok sad på magten i den periode, der skulle vælges en kommissær til EU. Og så valgte de at foreslå Connie Hedegaard. Ja. Og de her kommissærer, de kan altså foreslå nye love. De har eneret endda. Og de sørger også for, at de her beslutninger, de bliver ført ud i livet, så de følger ligesom op på dem. Og de skal også lige holde øje med, at det kører som skal. Og de sørger for at vedtage fællesskabets interesse så vidt som muligt. Interesse også så vidt som muligt. Ja. Og der er også i alt 28. Så har vi ministerrådet, hvor der bliver viderearbejdet de her lovforslag, hvor rådet det består af ministre fra de 28 EU-lande, så det vil sige, der er, hvis det er et miljøspørgsmål, så er det 28 miljøministre fra de forskellige lande, der mødes. Så det vil sige, fra Danmark, så vil vi skulle sende vores miljøminister, Kirsten Brosbøl. Hvis det for eksempel var noget med landbrug, jamen, så skulle vi sende Dan Jørgensen afsted. Og de skal så sørge for at vedtage i enstemmighed, enten eller også ved det kvalificerede flertal. Og den er sådan den mest magtfulde institution sammen med det europæiske råd. Men her i ministerrådet, der har man også stemmer fordelt i forhold til, hvor mange indbyggere der er i de forskellige lande. Så det vil sige, at vi i Danmark, der er i alt 345 stemmer, men i Danmark har vi kun 7, mens man for eksempel i Tyskland, der har man 29. Det er altså fordi, at der er nogle flere indbyggere i Tyskland, end der er i Danmark. Og så i forhold til det europæiske råd, der har vi så stats- og regeringschefer. Så har vi så også formanden for EU-rådet, det europæiske råd, Herman van Rompuy, og også så har vi også formanden for kommissionen siddende. Og det er dem, der sætter dagsordenen for EU, og de kan også, de går ind og bestemmer, hvorvidt der er et nyt land, der kan blive medlem af EU, om de har opfyldt kriterierne, der skal til. Ja, og så har vi Europaparlamentet. Det er jo så som består af de folkevalgte politikere i EU. Det er jo så det, vi skal stemme om her den 25. maj, hvor vi skal vælge. I Danmark har vi 13 medlemmer siddende i 5 år gangen, men ja, efter valget her nu, så skal der kun sidde 751 medlemmer, mens der fra 2009 til 2014, der sad der 766. Men det er simpelthen som følge af Lissabon-traktaten, der fastslog det her. Ja. De skal altså godkende eller forkaste lovforslag, hvor de også skal afsætte og godkende kommissionen, skal godkende EU's budget. Så på en måde så fungerer de sådan som rådgivere, og de har også samtidig stor indflydelse, fordi de har også vetoret i mange sager. Og de her medlemmer, de organiserer sig sådan efter politiske grupper. Ja. Og hvis nu man ikke kan finde til enighed, jamen så udsættes der et forligsudvalg, der skal forsøge at gøre alle parter nogenlunde tilfredse. Og hvis det så sker, jamen så skal den her lov vedtages i de nationale parlamenter, altså i Folketinget, så videre, der bliver sådan et direktiv videre til Folketinget, og det bliver så EU-domstolens, deres rolle er ligesom, de skal dømme i alle sager, der vedrører EU's lovgivning. Og da EU-ret har forrang for de nationale love, så er det altså EU's love, vi skal følge først og fremmest.